Hjernen. Nervesystemets overordnede center. Hjernens opgave er at modtage nerveimpulser fra sanseorganer, samt at bearbejde og omsætte dem til udgående impulser, der aktiverer muskler og kirtler, og således resulterer i livsytringer som adfærd, f.eks. menneskets tale. Menneskehjernen er ganske særligt kompliceret, og den er fundamental betydning for afgrænsning af, hvad der kendetegner menneskearten. Den menneskelige hjernes tænkning, indlæring, abstrakt tænkning, logik, drømme, den frie vilje, følelser og meget andet er knyttet til hjernens processerne og har således en fysisk baggrund. Hjernens funktion afhænger af de utallige forbindelser, synapser, mellem dens forskellige nerveceller, og hjernen virker således dels gennem elektriske nerveimpulser i de enkelte celler, dels via signalstoffer mellem cellerne og via hormoner, der fra f.eks. blodbanen er i stand til at stimulere flere celler på samme tid og således indvirke på de indre organers funktioner. Nervesystemet. Nervesystemet består af to dele, et centralt nervesystem og et perifert system. Det centrale system er hjernen og rygmarven, som begge er bygget op af nerveceller og nervefibre. Mellem de forskellige områder er der nerveforbindelser, som signalerer, så signalerne, som går ud fra hjernen, påvirkes fra mange områder og koordineres. Rygmarven sender signalerne til og fra hjernen og resten af kroppen. Rygmarven består mest af lange nervebaner, som bringer nerveimpulserne op og ned fra hjernen. Det er gennem rygmarven, at informationen af disse nerver kommer til og fra hjernen. Gennem små huller i kraniet går nogle perifere nerver direkte ud fra hjernen, de såkaldte hjernenerver. Disse nerver varetager funktioner som syn, øjenbevægelser, hørelse, lugt, smag og ansigtsbevægelse. Signaler til bevægelse af muskler løber fra hjernen ud, mens signaler vedrørende følelsessansen løber ud fra og ind til hjernen. Vi har også et andet nervesystem, som vi ikke kan kontrollere bevidst. Det autonome nervesystem kontrollerer indre organer, blodkar, blodtryk, hjerte, kropstemperatur, sved osv. Dette nervesystem består af to forskellige systemer, som holder hinanden i skak. Det systematiske og det parasystematiske nervesystem. Nervesystemet kan blive genstand for både sygdomme og skader. Hjernen kan blive skadet af blodpropper og hjerneblødninger, hovedskader, giftstoffer, infektioner, aldersforandringer eller svovlster. Vi er født med et bestemt antal nerveceller. Ødelæggelsen af nervecelle kan ikke erstattes. Andre nerveceller vil i begrænset omfang kunne overtage opgaven for den døde nervecelle. Ødelægges en perifer nerve, dør den helt inden til rygmarven. Den perifere nerve kan vokse ud igen, men det sker meget langsomt med 1-2 mm om dagen og kun i begrænset omfang. Nerveskader giver derfor meget ofte varige skader. Da nervesystemet er meget komplekst, kan skader på hjernen, rygmarven eller de perifere nerver give meget forskellige symptomer. Det kan dreje sig om hovedpine, svimmelhed, svigt af balance eller koordination, svaghed, følelsesmæthed, hukommelsestab, besvær med at forstå og opfatte, kramper og tab af bevidsthed.
Rusmidler. Måske har du prøvet at drikke øl, vin eller andre typer af alkohol. Mange unge prøver at eksperimentere med, hvordan alkohol virker. Hvis man drikker så meget, at man bliver fuld, bevæger man sig fnisende og vaklende i en beruset form. For alkohol er et rusmiddel, der for en tid ændrer, hvordan man har det og opfører sig. Det gør andre rusmidler også. Hash, kokain, heroin og svampe er alle eksempler på rusmidler, der bringer en i en anden tilstand. Sanser, bevægelser, tanker, følelser og handlinger bliver anderledes, end de normalt er. Og man ved ikke med sikkerhed på forhånd, om det bliver en op- eller nedtur. Stoffer i rusmidler er bygget på en måde, der gør, at de ligner naturlige stoffer i hjernen. Det er signalstoffer, som hjernecellerne bruger til at bringe beskeder videre med. Derfor går der koks i hjernen, når man tager stoffer, og det oplever man som et rus. Det er især i et område af hjernen, der hedder belønningssystemet. Man kalder også stofferne euforiserende. Det fortæller, at man kan få mærkelige oplevelser ved at tage dem. Bortset fra alkohol kalder man også stofferne for narko. Det ord forbinder man ofte med kriminalitet, og stofferne er også ulovlige. Kun alkohol er et lovligt rusmiddel i Danmark. Der er mange holdninger til rusmidler, og det er en god idé at være kritisk over for hjemmesider med information om stoffer. Det kan være, at hjemmesiden har som formål at kæmpe eller fremme stofmisbrug.